Så lette 2 centimeter, og så sæt ned igen. Jeg synes godt nok, at vingen er meget lille i forhold til helikopteren. Du har ikke været hen og kigge ordentligt på den? Nej, jeg har ikke, for jeg er ikke en skid forstand på det. Nej. Og det indrømmer blankt her nu. Jeg har ikke en skid forstand på det. Jeg synes bare, at vingen ligger lille i forhold til helikopteren. Og så lige sidst det her. Det her, det er første gang, at jeg skal starte min helikopter op, uden at jeg har nogle af de professionelle drenge til at hjælpe mig. Det er første gang, jeg har fået lov at tage den med hjem. Bare fået lov at tage den med hjem. Det er altså også en lille legetøj. Ja, det... Har du taget bødet af den fra den? Ja, lige før gjorde jeg. Jeg så tager lige et billede af hunden med det samme, du er i gang. Ja, kraften er så sød, den hund. Det er så sød. Det er en forfærdelig lille møje hund. Nej. Bongo. Du kan ikke komme meget større op. Nej, det er også det, jeg mener. Ja, et stykke legetøj. Ja. Så er den meget stor. Det synes jeg godt nok. Det er meget, meget specielt det her. Vi er helt oppe i verdensklasse. Jeg tror, der er også de tænker, du bliver på. Ja, så stor du ikke regnet med den, var? Jeg næsten så stå så lidt. Jamen, de var så løse. Så er den der. Nu glemte vi de der batterierne. Umbraco-nøglerne. Ja. Han har glemt batterierne, så han kan ikke starte. Det var godt til, hvor stor den er, ikke? Jo. Godt. Så gider vi ikke diskutere det mere. Så skal vi prøve at se, om vi kan få liv i lortet og få den til at dreje rundt, fordi det tager jo altså også en tid. Den skal være der, den skal være der, den skal være i midten. Det hele burde være okay. Er det første gang, du skal flyve med den? Flyve med den? Er det første gang? Det tager et halvt år, inden jeg lærer at flyve med den. Jamen, er det første gang, du skal prøve det? Okay, jeg har fået den i dag. Ja, det er også derfor, jeg spørger det første gang. Ja. Jeg skal bare lige have hældt lidt saft på lortet. Så husk mig lige på, at jeg skal sætte tutten på igen. Det er meget, meget specielt, det her. Det er en rigtig helikopter, bare i... Ja. Miniatyr. Der følger vi benzin på. Og jeg gentager, at den er specielt bygget til mig. Pas nu på, at du ikke får den skåret halsen over, du. Det er netop derfor, at du skal være 25 meter væk, når det er, at vi flyver. Det er også derfor, at jeg tør ikke flyve herinde i haven. Det må jeg ikke. Jeg kan ikke, og jeg har ikke forsikring nok på det. Jeg kan kun starte den op, og så kan jeg få den til at dreje rundt. Og så måske lidt 2 centimeter. Altså, det skal I lige vide. Godt. Så kommer vi så langt. Så skal den her ind i røven på den. Og det er som sagt første gang, jeg skal starte den op herhjemme uden hjælp. Så der er lige nogle ting, jeg skal have tjekket først.
Jeg skal jo kun til at lære det. Ja. Det er jo godt. Ja. Alting skal læres fra start. Det er helt rigtigt. Så har jeg fået specielt carbon fiber-dingser. Frans, kom lige herhen. I stedet. Du må regne med, det er første gang, jeg starter op. Jeg er nybegynder. Jamen prøv.